Jeg vil gerne vise et korttræk. Skru 21 kort, og så stiller du bare ud 3 i de store punkter. Så siger jeg, at du skal tænke på kort i bunkerne. Lad os sige, at du tænker på den her 7'er, bare 7. Så spørger jeg dig så, hvor ligger det kort, du tænker på? Altså i hvilken bunke? Siger du her, den ligger her. Jeg tager den op, den her, den her. Gør det samme igen. Vi kommer også med 3 bunker. Så spørger jeg så igen, hvor ligger det kort, du tænker på? Så siger du her, fordi den ligger lige her. Så den op, den her, den her. Gør det sidste gang. Så spørger jeg igen, hvor ligger den, og så siger du her, den her bunke, den ligger her. Så den her, den her, den her. Og så nummer 11 kort er den, du har tænkt på. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Se. Spørg 7. Nej.